Hej og velkommen til Lillys Roadtrip. I dag er vi ude til Brøndbys mødested her for fansene og hooligans. Vi er på besøg hos den syvdobbelte hooliganmester Carsten Måge og hans lærling Kurt Andersen. Lad os starte med dig, Carsten. Hvordan er det at være professionel hooligan? Jeg har kraft og træning, mand. Man skal have kæmpe talent, men ekstremt talent. Og det er virkelig godt meget for dig på siden. Men hvad skal der så til for at blive professionel hooligan? Stemmeste med at være hooligan, det er jo nok, at man skal turløbe der ind på banen. Men det er jo lige meget, at man har sådan en flot og lækker krop, som undertegnet jo har. Ja. Godt så, Kurt. Hvordan har det været at være på de her kurser? Kom nu, Kurt, for helvede! Sig dog til mig, mand. Kom nu, for fanden! Det har været meget dejligt. Yes. Men lad os så se en lille sneak peek fra et af Carstens kurser. Ja, det første, vi gør til det her kursus, det er at tjekke, hvem der er mødt op. Det er en vigtig del af processen, og vi skal jo vide, hvem der er her. Det kan jo godt være svært at holde styr på alle de lærlinge. Ja, vi starter lige der med et navneoprop. Victor? Victor? Nej, ingen Victor. Kurt? Kurt? Ja, ja tak. Vi er med talsagt op i dag. En mere, end vi plejer. Fantastisk. Okay, Spøjs, da du er lærling, så starter vi ud med knaldeperler, ligesom i de unge dage. Okay, stil op her. Ret ryggen for satan. Godt. Det vigtigste, når du kaster en knaldeperle, det er, at du får så meget håndled på som muligt. Men det kan selvfølgelig godt være svært, når man har sådan nogle små muskler som dig, Spøjs. Ja. Hvis folk ikke gør tingene ordentligt her på stedet, kan man jo blive nødt til at give dem en straf. En af mine favoritter kunne for eksempel være armbøjninger. Kom så, svans! Ing! Ja, okay. Det her, det bliver nok aldrig til det store. Godt, så fik vi se en lille sneak peek af et af Carstens kurser. Men Carsten, hvad kræver det egentlig for at komme på en af dine kurser? Du skal altid medbringe fyrværkeri på stadion. Det er et must. Så skal du stå i bar mave. Det er virkelig vigtigt at stå i bar mave, når du støtter dit hold og kæmper for det. Så skal du på den falde. Du skal virkelig mange. Det skal være på én gang, og det skal virkelig... Du skal altid medbringe halterklæde. Det er vigtigt at kunne stå med halterklæde og supportholdet. Og skal du kunne synge? Man skal altid kunne synge. Hvis du ikke kan synge, så tag til tankhuset eller lad mig gide ikke, at folk ikke kan synge. Man skal kunne synge som en rigtig hooligan. Du skal turde løbe nøjde på banen. Du skal virkelig ofre dig for holdet. Og hvis det er det, der er brug for, så skal du kunne løbe nøjde på banen. Du er hård på brystet, ligesom en rigtig mand og ligesom mig. Men du har da ikke hård på brystet. Hold nu kæft, Kurt, for helvede! Rigtig mand har hård på brystet, man. Selvfølgelig har jeg det. Du skal supporte dit hold, og så skal du skvilt kæmpe for holdet. Du skal have en bottom. Hvis du ikke har en bottom, det kan ske, at jeg vil glemme din bottom. Du skal have en bottom. Så må du spise noget kål og prut for helvede. Du skal have en forstærker. Du skal virkelig skvilt kunne burn, burn, burn. Yes, jamen, så må vi se om... Så må vi se, om det kursus det bliver noget for mig. Ellers så må vi siger jeg tak, fordi I så med i Lillys Roadtrip her. Episode 1. Vi ses. Så bliver støjt ud for helvede, mand.